velkommen til Den Hemmelige Oddser. Den her kanal den går ud på, at jeg vil hjælpe dig derhjemme med at vinde nogle seriøse penge på oddset. Den her kanal den starter rigtigt på mandag, og der vil jeg komme med mit forslag til dagens odds. Og så frem hver dag, der vil jeg lægge en ny video ud, hvor jeg fortæller dig, hvorfor nogle spil jeg synes du skal spille på. Jeg spiller på næsten alt. Ofte fodbold, håndbold og dart, hvis der er. Dart er rigtig skarp, så jeg synes du skulle tage og subscribe heroppe, eller abonnere og like videoen. Så på mandag, så får du en besked om, at jeg har lagt en ny video ud, og så kan du se mit forslag, og det synes jeg du skulle gøre, så du kan sammen med alle mulige andre tjene penge på odds. Man kan godt sammenligne den her kanal lidt med den seriøse oddser Facebook-side, og der er det bare videoudgaven, så jeg synes helt sikkert, at I skulle tage at følge med, og så smid gerne jeres tip på en privat besked til mig, så vil jeg prøve at tjekke det ud. Men min første video, den kom på mandag, så tager jeg til med der. Hej hej.